Så vil jeg lige vise jer, hvordan vi opretter et workobjekt i robotstudiet. Der er en anden video, hvor vi viser det i tidspendant, men her er det så i robotstudiet. Her er et helt friskt projekt. Det er den her nye tusch med emne. Hvis vi har en tusch, så vi har en kasse, som ikke er noget endnu. Og jeg starter egentlig lige med at lave en udgangsposition. Vi skal lave et workobjekt på den her, men alle, hvad skal man sige, positionen hernede skal ligge i det her workobjekt. En home position skal ligge for sig selv, så den kan jeg egentlig lige starte med at lave. Jeg bruger lige den her til at rette den op. Sådan der, så siger jeg bare, at det er min home. Så tager jeg min controller. Det kan jeg også gøre så over i RobotStudio, men lige for at tjekke, at vi har et program. Jeg har så meget skrammel her. Program editor. Sådan der, så tager jeg lige jogging også for at se, hvad har vi egentlig herinde. Vi skal gerne have et værktøj i hvert fald. Vores tus, den vælger jeg lige, den bruger vi fra nu af. Arbejdsemnen. Der er kun vores workobjekt 0, og det jo passer jo fint med, at jeg ikke har oprettet noget endnu. Så vi går herind, og så tilføjer jeg lige en movie-ad. Kalder den for udgangsposition. Så har vi det. Sådan der. Nu er det lavet, og så vil jeg egentlig godt i gang over i det grafiske. Og så er det bare en rigtig god idé lige at synkronisere til Station. Og Station, det er jo herovre, når jeg laver noget i robotstudie, som er, hvad skal man sige, her på tegningen, som ikke er inde i koden. Så er det her. Så jeg synkroniserer lige til Station. Det er altså her, det godt kan gå galt, hvis I ikke gør det, og går over og laver et workobjekt, og så bare synkroniserer det hele til Rabbit, så mister I jeres program. Så vi siger synchronize to Station, og så er det egentlig bare, hvis man siger, gør det hver gang, at man arbejder frem og tilbage. Sådan der. Nu vil jeg godt oprette et workobjekt, og som jeg sagde, så kan man godt gøre det herinde, under programdata, og der ligger der også en video, hvor vi gør det. Og stod vi ude ved en fysisk robot, jamen så er det på tidspendangen, at vi gør det. Men det er meget, meget nemmere at gøre det i robotstudiet. Så vi går herind, under Other, Create Workobject. Og det kan vi så kan herop, komme op, så hedder det Workobject 1. Jeg kan kalde det rød kasse. Så har der et navn, der siger et eller andet. Og så skal jeg egentlig til at prikke ud, hvor det skal være. Og der skal jeg lige have noget af det her snap-værktøj. Som I kan se, den lille boble her. Når jeg har mit workobject, så skal jeg jo have prikket en X1 og en X2 og en Y-akse ud. Det er altså vigtigt, at I tager den første. Den måtte sådan set godt være. Skal jeg se. Det, dernede på X-aksen. Og så nummer 2 længere ud på X-aksen. Og så nummer 3 på Y-aksen. Så laver den sådan et kryds af de der linjer. Og så får I nulpunktet her. Det er så vigtigt, at I ikke siger X1, X2 og Y. Så får I rodet rundt i, hvad der er X og Y-retning. Så den rigtige rækkefølge. Og det er nemt at ramme hjørnerne med den her prik. Men jeg er i gang heroppe. Jeg tager user frame by points. 3 points. Ikke 3 points, men 3 points. Og markerer sådan her. Det mærker, at den er blå på den første. Og nu trykker jeg egentlig bare af her. Trykker på det første punkt. Og så kan I se her, hvor den flytter sig. I skal ikke gøre noget. Trykker på den næste. Og I kan se, prikken er der, så trykker I bare. Og så op i det hjørne der. Og den sidste. Og så tjek lige tallene her. Hvis kassen ellers står lige, jamen så skulle det her meget gerne være sådan en rimelig rundtal. Det accepterer vi. Og creator. Og måden så lige kontrollerer, at det hele er, som det skal være, det er det her.
det her punkt, det følger kassen fuldstændig og står lodret. Er der noget her, der er drejet eller vender nedad eller et eller andet, jamen så har I oprettet det forkert. Men nu er den der sådan set. Og klar til at blive brugt, både her og over i Rabbit. Så kan vi begynde at oprette vores punkter, og det kan vi gøre med teach instruction. Nu kan vi se, der er allerede valgt rød kasse som WebObject, også hernede, hvis I vælger at oprette, så er den allerede skiftet. Hvis vi skal ned og pege på nogle punkter hernede. Vi kunne jo flytte rundt med robotten, blandt andet med den her linær, hvis vi vælger den og markerer. Der står den her, jok linær. Skulle vi da gerne. Sådan der. Så er det faktisk så smart, men alt efter hvilket snap man vælger, så følger den kanterne. I kan se. Så hvis I skal ud og ramme et hjørne, eller indersiden af den der, jamen når I så bruger jeres snap-funktioner, så er det meget nemmere at køre langs linjerne, end hvis I skulle jogge derhen og sidde og kigge osv. Så her der følger jeg kanten, vælger jeg end snap, jamen så vil den springe mellem enderne osv. Sådan der. Så er det så hurtigt få peget sine punkter ud. På den her måde, så kunne jeg godt lave en cheat instruction. Så skulle den meget gerne ligge. Så her under rød kasse, target 10. Og lad os se, den har lagt sig under main, den her target. Der kan man jo så flytte den, hvis man vil det. Man kan også vælge at oprette et teach target, så ligger det her, og så kan man tilføje det til en path. Nu har vi kun main, men så kunne vi oprette en ny path og så videre, så videre. Så nu ligger target 10 og 20, de ser godt nok ens i main, men nu skal vi så igen, hvis vi skal have vores rabbit, synkronisere to rabbit, og så tager vi bare det hele med, så sker der ikke noget farligt i det. Main, og så ligger det her. Og så kører den. Simulation. Skulle jeg nok lige have sat den op til continuously. Simulation. Og vi har jo kun to punkter. De sidste, de var jo ens. Men den kørte til det hjørne der. Og det er jo vældig godt. Hvis vi nu... Det, der ligesom går ud på det her workobjekt, det er jo, at det er nemt at genfinde de punkter, man har. Nu har jeg kun et, så det er ikke så spændende. Men hvis jeg nu havde vælget at flytte det her, den her kasse her, part 4, jeg kunne vælge at offset positionen, jeg kunne sige x, y, jeg kunne sige y 200, og apply. Close. Nu er den da i hvert fald rykket sig. Og så kører vi. Jamen, så kører den ikke ned til det hjørne mere. Fordi jeg har ikke flyttet workobjektet, jeg har bare flyttet kassen. Det ved robotten ikke noget om. Hvis vi så skal på plads igen, jamen så skal jeg ikke til indlære alle mine positioner. Så kan jeg nøjes med at gå ind og modificere mit workobjekt. Det er det her røde kasse, så højreklikker jeg på det, så siger jeg Modify. Igen hernede i user frame. Tre punkt. Marker den første. Og brug mit snap. 1, 2, 3. Accept. Apply. Close. Så får jeg den tilbage dertil. Nu er jeg så nødt til at synkronisere igen, for vi er herovre, jeg ændrer det. Det er ikke på min controller. Så for at det også skal fungere i koden. Det er lidt omstændigt, men man skal bare huske at gøre det. Så kan I se, nu kører den ned til det hjørne der igen, og alt er på plads. Det giver super meget mening, hvis man har
måske 20 punkter, eller som I skal lave det i en masse svejsepunkter osv., at hvis man lige kommer til at flytte kassen, jamen så er det hurtigt lige prikket ud, så kører det hele normalt igen. Yes.